Hej alle. Hvad laver Mille på sin fridag? Her kan I se, at jeg har bagt nogle boller og spist min morgenmad. Efterfølgende går jeg ned til et fiskemarked, som jeg gerne vil se. Og her kan I se en selfie af mig selv. Og det er disse trapper, jeg skal ned af, og enden af trapperne er der en lille café, der hedder Korak, hvilket betyder en lille sød vandfald. Synes jeg også, at det er ret passende med udsigten. Så er ankommet til fiskeforretningen, eller markedet, hvad nu det hedder. Der var der så ikke så meget stor fiskeudvalg, men der var fugle til gengæld, der hedder alkfugle, som de plejer at spise. Der sidder jeg på en café, drikker min latte og laver en video på tyrkisk. Merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'deyim ve bir kafeye geldim. Burada internet vardı ve güzel çıkıyordu. Bilgisayarımı da aldım geldim. Tabii ki latte'mi de buldum. Lattesiz asla biliyorsunuz. Videolarımı takip ediyorsanız ve beğeniyorsanız beğendikten sonra beğeni butonuna basın lütfen. Çok sevinirim. Daha başka istediğiniz şeyler varsa, çekmemi istediğiniz veya da başka şeyler, benim aklıma gelmeyen şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Efter den er færdig, går jeg ned til helleporten. Det er her helikopteren lander. Kan I se den runde cirkel? Og så vil jeg gerne se solnedgangen, der er bare så smukt. Og så når jeg også lige tage en selfie med mig selv og solnedgangen. Og når man er heldig om aftenen, kan man se disse flotte nordlys hen over fjeldet. Og lige i dag var det bare så smukt, synes jeg, og den var ret stor og tydelig. Så det skulle jeg bare filme med. Og så får jeg også lige lov til at se et billede af det. Tak fordi du så med.